Jeg hedder Henning Pedersen. Jeg driver et gartneri syd for Aarhus, som jeg har haft siden 1986. Og at se ting gro og vokse omkring mig har givet mig lysten til at være gartner og senere starte mit eget gartneri. Det er et erhverv, som har givet mig mange glæder og mange udfordringer, og det er ikke en beslutning, jeg på noget tidspunkt har fortrudt. Min hverdag har ændret sig rigtig meget fra at være en klassisk gartner med hovedfokus på produktion af det grønne, til også at omfatte virksomhedsdrift og salg. Det bedste ved min hverdag er at se mine planter gro og udvikle sig, og se mine medarbejdere trives i et godt socialt arbejdsmiljø. Jeg lægger stor vægt på produktudviklingen af vores kultur. Det sikrer også spændende faglige udfordringer, som er med til at sikre virksomheden i fremtiden også. Gartnerifaget har givet mig meget, både fagligt og personligt. Det har givet mig mulighed for at rejse og søge inspiration. Det har givet mig mulighed for at starte egen virksomhed og derved præge branchen. Med den samfundsudvikling, vi har i øjeblikket med stor fokus på det grønne rum, tror jeg på, at der åbner sig endnu flere karrieremuligheder inden for gartnerfaget.